Velkommen tilbage til Jørgen Spiller Resident Evil 2 Remake. Jeg tror, det går okay. Vi har fundet en del ammo her. Vi er lidt low på den her dejlige gun. Den er jeg ellers ret glad for. Som altid må I gerne abonnere og blive en del af Bjørnebanden i dag. Og så lad os se, om vi kan fikse det her, fordi jeg har fundet, at vi skal herind. Fordi vi har fået den her solution, den her ting, der måske kan dræbe alle de her dumme dyr. Og den skal vi have kølet ned. Og det skal vi hernede i et rum, vi har fået åbnet op for. For nu gik vi lige først herind i deres server room, fordi der kunne vi gemme. Det vidste jeg ikke på det tidspunkt, man kunne. Men hvis I gerne vil se, hvordan jeg er kommet hertil og alt sådan noget, så tjek lige de sidste afsnit ud. Fordi vi har... dem her. Vi har givet den ret meget gas. Vi har fået den her dem, som jeg ikke kunne finde. Sidste afsnit var meget puzzle heavy. Der skete ret mange ting, men der var altså også mange ting, der var lidt stenet. Det er faktisk... Det var lige herinde. Okay, lad os så se. Jeg føler, der er zombier herinde. Det kan godt være, der ikke er det. Men det føles sådan. Det føles som et sted, hvor der vil være zombier, ikke? Drenge og piger. Husk altid lige at ramme den her like-knap. Hvis vi kan få en masse likes, så bliver jeg glad, fyr. Hende der, hun er så meget i live. Sorry, men det er hun. Ej, kunne jeg da ramme, eller hvad? Okay, jeg ved ikke lige, hvorfor jeg skulle spille så mange skud. Har jeg 5 beskeder? Tak. Var der flere zombier? Det føles som, at der var en, der hoppede ned der. Hvad så? Sjovt. Okay. Jeg har simpelthen klaret noget som allerede nu, som jeg ikke sikkert ikke skulle have klaret på det her tidspunkt, fordi jeg har kodet lidt rundt. Han fortalte om det der med hemmeligheden med, at han har proppet koden under trofæet. Men det har vi allerede klaret. Okay, der er en zombie derovre. Han er så meget i live. Selvfølgelig er han det. Skal vi dræbe en kold zombie, eller skal vi lade være, hvis vi nu lister forbi ham? Er der noget ammo herinde? Der ligger noget der i hvert fald. Ja tak. Nu kan vi få den frosset nemlig. Og så, eller i hvert fald kølet ned. Og så kan vi rent faktisk bruge den til at gøre ting og sager. Det tog noget tid at regne alt det her ud. Wow. Så køler vi den ned, og så kan vi bruge den. Så skal vi nemlig ovenpå igen, fordi jeg kom i tanke om, at der var et sted, hvor vi kunne bruge den der modul der. Den der dimmer der, som kan åbne døre. Der var et sted ovenpå. Jeg tror, det er den smarteste måde at gøre det. Gå ovenpå, og så ned igen, og så bruge den her, med den her dims. Yay! Herbicide. Cooling complete. Er vi så færdige her? Vi er færdige her. Han vågner ikke, vel? Eller ham gemmer vi ikke. Ham gider vi ikke snakke med. De skud... dem springer vi over. Dem gider vi ikke bruge. Hun er død. Hendes kran. Heldigvis kan man se de døde, når deres kran er sådan splitter i to stykker. Rimelig voldsomt. Ja, så går vi nemlig ud her. Nu er vi færdige hernede. Det er jeg ret sikker på. Hvorfor spiller de uhyggelig musik igen her? Okay. Hvad er det? Hvorfor er der uhyggeligt? Hvorfor? Hvornår er I kommet herop? Har I altid været her? Har de altid været her? Det har de da ikke. Det er da noget nyt. Ikke i orden. Er de også herinde? Dog ikke. Okay. Det havde været nederen, hvis de var det. Vent lidt, hvor langt er vi tilbage her? Vi er slet ikke langt nok tilbage til det, er vi det? Nej, det kan godt være, det slikker her. Jeg troede, det var. Okay, jeg troede, det var noget helt andet. Jeg tror simpelthen, det er herop og så tilbage. Jamen, det gør vi senere så. Net. Jeg har fuldstændig misforstået, hvor vi er, tror jeg. Har vi alt, hvad vi skal have? Det har vi. Den er den. Godt, prøver vi lige ind igen. Okay. Kan jeg huske flere af dem her? De her... Det tror jeg ikke, jeg kan. Jeg kan ikke huske, hvor der er flere af de her moduleringsting. Andet end lige i starten, nemlig. Og det er den, jeg tænkte på. Så skal vi igennem det her.
Okay, og det er sådan, at man dræber dem, ikke? Kan jeg få min kniv igen? Kan jeg please få min kniv igen? Please? Ja, okay. Sådan. Ej, ja, der er en tilbage, ikke også? Nåååååh, måske ikke. Jeg skulle have brændt dem der for lang tid siden. Jeg tror ikke, jeg havde tingene til det. Åh, de går rundt derinde. Jeg håber, de dør det her. Dør alt derinde nu. Please, alt dø. Nu tror jeg, alt dør. Ja. Åh, lad det også være dem der derinde. Dem der går rundt. Er det kun ham? Det kan godt være, de andre stadig er i live. De går stadig rundt, eller hvad derinde? You have dispersed a dangerous solution without authorization. Your actions have been logged, and you may be subject to disciplinary measures. Please, er de stadig i live? De er stadig i live. Ej, hvor fesen er de stadig i live. Åh, man får aldrig fred i det her spil. Jeg har... Eller hvad? De er måske døde. Eller skal jeg bare skynde mig helt vildt meget? Okay. Hvad nu det? Nej! Ikke ham igen! Seriøst, er han her stadigvæk? Ej, det er løgn. Ej, nej. Er det her en seriøs en ting? Okay, det er seriøst en ting. Så er han efter mig igen, eller hvad? Ej, jeg kan ikke klare det her spil mere. Please, jeg troede, jeg var fri for ham. Hvor er jeg henne? Okay. Kan vi komme ud og gemme? Ej, jeg troede, jeg var flygtet fra ham. Det blev en gemmer. Det blev en gemmer lige her. Ej, mit hjerte kan ikke klare det her. Nu tror man lige, man har klaret det, og så kommer han bare igen, ham der. Psykopaten. Lad os komme ud herfra. Nu skal jeg passe på med at løbe for hurtigt. Det var den forkerte vej. This is not the way. This is the way. Yes, okay. Lad os komme væk, som sagt. Don't want to be here. Og måske... Måske var det meningen, at det skulle have været mere frygteligt, men vi var måske heldige lige at undgå dem der. Eller hvad? Jeg håber, ja. Kan vi lukke den her bro igen? Please. Please. Jeg skal over i vestområdet. Skal jeg først gå tilbage og fikse det der... Okay, vi åbner den her. Vi skal over i vest. Okay. Jeg føler lidt, at jeg skal gå tilbage og lige tjekke noget. Jeg har en... Nu kommer han ikke gående ud der, vel? Det kunne forresten være sygt nederen, hvis det er tilfældet. Nå, det jeg ville, det var lige gå tilbage her. I receptionen. Fordi... Var det ikke her? Der er det der nap room, lige præcis. Ja, det er her, jeg vil hen. Der er sådan et rum hernede. Kan I huske det? Ja, det lyser stadig rødt. Og det tror jeg... Og nu skal jeg passe på, at der kommer en zombie lige pludselig, som jeg har glemt. Jeg kan ikke lide det her. Og så er vi derinde. Wow, det gik lige pludselig så hurtigt. Okay. Fordi den her. MUF. Skal vi indstille den til. Examine. Sådan, så kan vi bruge den. Okay, haps. Så ser vi, om vi får et eller andet spændende. Jeg kom bare i tanke om det her rum. Ja, tak. Okay, der kommer ikke en zombie ud, vel? Det gjorde der faktisk. Der er Wayne's... what the hell? De er alle sammen døde, Okay. Ham gider vi ikke lege med. Yes. Okay, vi er helt opgraderet, tror jeg, vores inventory nu. Lad os lige komme væk fra dem her. Okay, lad os bare gå... Er det hovedindgangen? Ja. Er det det? Ja, vi har helt fyldt. Nice. Har jeg været derinde og fix? Der tror jeg ikke, der er mere fix.
Åh, det var godt, vi gik her tilbage. Nice, så ved I godt det, hvis I skal have fuldt opgraderet. Jeg troede, det var tilbage i noget i politistationen, jeg havde manglet. At jeg ville komme til at glemme. Eller mangle. Rart, at vi ikke mangler noget, så. Det er sjovt, vi stadig har de der til at blokere ting. Gunpowder. Two shotgun shields. Jeg tror, jeg skal søge på nettet, hvordan man laver de der skud til revolveren. Der må være en af måder, hvor man gør det. Yes. Nå. Det er den her vej, ikke? Nej, klar. Hvad? Det er den her vej. Kitchen, nap room. Nope, det er sydpå, faktisk. Oh my god, det er den her vej, ikke? Ja. Sådan. Okay. På rette vej. Så er det West Area. Jeg håber virkelig ikke, at vi har Mr. T, eller hvad han hedder. Ham. Ja, han hedder Mr. T. Efter os herinde. Så får jeg nøjer på. Altså sådan seriøst nøjer på. Nu håber jeg lige, vi var færdige med at lege med ham. Altså, han må godt... Ej, han må ikke være her. Endnu et videobånd. Okay. Han får lov til at blive liggende. Hvor meget af det her område er der? Okay, det kan vi ikke se. Okay. Vi har ikke nogen... Vi har ikke noget syn herovre. Vi kan sende noget strøm til gengæld. Ah, det er et safe room, tror jeg, det her. OSS. Ja. Okay. Ah. Den er heldigvis ret nem. Ja, lad os få noget strøm herinde. Hit det. Mhm. Har vi noget? Oh, det virker som om vi er færdige med at bruge den. Nice. Har et videobånd. Oh, det kan vi se her. Lad os lige se videobåndet. Hvad er det her, vi ser? Okay. Hvem er det? Nå, det er G-Virus'et. Nej, hvem er de her? Det er nogen, der vil have fat i G-Virus. Dr. Birkin, du kommer along with us quietly. You think I didn't know you were coming? This is my life's work. I'm not handing over anything. We have our orders, Dr. Birkin. I'll ask you one more time. Hold your fire! Uh-huh. What the fuck were you thinking? Our orders were to bring him in alive. Mm-hmm. Han er ikke død, ham der. We're in, sir. But we had a snafu. Target resisted. We had to take him out. Det er så meget ham, vi dræbte til at starte med. Kæmpet mod. Okay. Let's move. Og så stoppede den bare. Jeg tror, de døde i den anden optagelse. Okay. Ja, så er den færdig. Ind med dig. Jeg har sådan en granat. Okay. Burde jeg gå rundt med dem. Og der er en computer her. Birkins. Okay, det er ham, der har fundet på G-Virus. Okay. Der er en masse her, men hvis man gerne vil læse det, det gør vi ikke lige på den her gennemspilling. Der burde være en safe ting også, så. Næsten. Det er der også. Sikker på den her herinde. Hvad i alverden? Biotesting lab. Creepy. Der er også... Næh, hvad?
Tror I, er det her slutningen af spillet eller sådan noget? Er det sådan, vi burde heal op? Det kan da godt være, det er det. Hvad sker der, hvis man blander to blå herbs? Ja, vi får lige fuld liv. Bare for sikkerheds skyld. Jeg gider heller ikke gå rundt og ligne... Hvad? Skal vi lige tage noget med for en sikkerheds skyld? Det kunne jo være, at det her, det er the real ending. Eller et eller andet. Hvorfor har vi dem? Men hvad skete der? Jeg havde sgu da shotgun ammo herinde. Havde jeg ikke det? What is this? Jo. Okay. Okay, og de her, de skal også lige kombineres. Sådan. Okay, hvad sker der så herinde? Bio et eller andet. Skal vi have sådan noget gear her på? Nej. Hvad har vi her? Okay. Den er reloadet, ikke? Jo. Kom så, Leon. Okay. Bioreactor room. Hvorfor blinkede den her ene? Videoplayer. Okay, det er bare derfor. Tænkte lige, hvad dalen var, det et eller andet, jeg havde overset eller glemt? Det var det så overhovedet ikke. Kom nu! What? Nej! Wow, det er Birkin. Det er ham der guttens, det er ham der har fundet på det. Er det dele af ham, eller er det nogen af hans eksperimenter? What? Er det sådan, okay. Wow, this is not freaky. Var det sådan? Nej. Jeg skulle ikke have taget den. All right. Now back to Ada. Nej. Okay. Her er en gemmer. Ved du hvad, der er, nu things are going down. Self-destruct sequence. Okay. Hvad sker der, hvis vi combiner dem? Ej. Jeg skal lige tjekke her på nettet, hvordan man kombinerer til flamethrower fuel og sådan noget. Okay, så hvis man tager to af dem her og kombinerer dem, så får man max ud. Ja, man gør. Okay, det er ikke fattet. Okay, det er vigtigt at vide. Okay, så skal vi lige have dem her ind, tror jeg. Dem skal vi have med. Den kombinerer vi med den her. Så har vi her en vild. Den prøver vi in the storage. Tror vi, er det her det sidste i spillet? Er det her det sidste? Nu gemmer vi lige, og så flygter vi. Fordi jeg tror ikke tiden er startet endnu. Jeg tror den starter, når vi løber ud. Okay. Flamethrower. Shotgun. Kom så. Drenge og piger. Er det her det sidste? Der er han igen. Skal vi... han er så meget ikke død, er han det? Han ender med at dræbe hende. Why? It shouldn't have been like this. It's Umbrella's fault, this whole mess. You're Umbrella too. You're telling me you weren't involved in this? Yes. But we never meant for this to happen. Tell me everything.
right from the start. Okay, får vi det hele at vide nu? G-virus, but we never intended this. Spin it any way you want. You're still responsible. Nej. Please, nej. Okay, hun er ikke helt død. Okay, boss. Okay, mester, så er det ned med dig. Wow. Okay, så bruger vi det, vores max ting her. Okay, det var tæt på. Den her, den burde give os armor, ikke? Jo, den giver os armor. Okay, vi skal nok flække alle øjnene. Er det ikke det, vi skal, drenge og piger? I think this is it. Ej, hvor dumt, fordi jeg tror, han skal sætte den op, og så har han fået mere skade, sikkert. Hvad kunne vi have trykket på der? Ah. Nej, mester. Okay. Der er stadig en self-destruct sequence kørende. Hvad gør de her? Okay. Det var slet ikke det, jeg ville. Jeg skulle have taget mere liv med hernede, tror jeg. Okay, first aid. Nice. Okay. Woohoo! Okay, det er åbenbart sådan, vi skal gøre det. Okay, granat. Okay, det hjælper overhovedet ikke. Okay, han er rød. Lad være med at dø til et eller andet dumt her. Okay, to der. Det gik vist meget godt. Drenge og piger. Okay, vi har to health ting. Utrolig lidt skud, faktisk. Sådan alt taget i betragtning. Der er ammo her. Det er godt, den viser det så langt væk. Der er også ammo her. Jeg troede, det var sådan nogle steder, man kunne falde ned. Kom så. Ild også. Okay. Not good. Not good. Okay, vent om mod mig. Okay. Ej, hvor ærgerligt. Så er det den forkerte granat, jeg har equippet. Eller den forkerte ting.
Hvorfor kan jeg ikke ramme det sidste? Okay, fyr. Så er det jo også godt. Hvad sker der? Okay, det er ikke så godt. Nej, det var ikke det, jeg skulle. Jeg troede... Okay, nu går han fuldstændig amok. Rammer intet. Er der noget ammo et sted her? Jeg tror, vi bliver nødt til at lige lave et ammo run. Okay, der er noget herovre. Det er sådan noget low-grade lorte ammo. Reload, Leon, reload, you can do this. Skidt at være tilbage med stolen. Not good. Ja, okay, så føler jeg da godt, vi kan dø af det her. Det er seriøst det sidste af ham, der er tilbage. Kom nu. Der havde vi ikke fortjent at dø. Det synes jeg faktisk, jeg klarede okay. Nå, vi må lige gøre sådan, at vi er ordentligt med armut. Med de gode våben, fordi vi skal, jeg tror måske, vi skal skyde ham lidt mere med det normale våben til at starte med. Flæk nogle af dem der. Let's do this again. We can do this. Okay. Vi skal have en blue herb blandet med de der to andre, så vi har mere defense i hvert fald. Gunpowder large. Hvad har vi mere, vi kan... Mag ammo skal vi have med. Okay. Combine. Yes. Og... Vi... Seriøst, jeg var så tæt på at dræbe ham. Det var kun fordi, jeg skød til sidst. Gunpowder og... Den store måske... Gid hvad det gør. Nej, det er vist bare ekstra shotgun. Det var 30 skud. Jeg tror, det er fordi, jeg gjorde den forkerte vej. Det er i hvert fald nok skud. Nu skal vi kunne dræbe ham. Okay. Vi prøver. Lad os give den gas. Skipper vi lige de der ting her. De her cutscenes. Se om vi kan nakke ham. Jeg føler, at vi var meget tæt på. Der skal man nærmest bruge en granat til at starte med. Lidt irriterende. Ja, okay. Bedre at bruge pistolen til at starte med, måske. Det var overhovedet ikke det, jeg ville have. Overhovedet ikke. Kom så. Vi skal om bag ved ham. Store, tykke brød. Ej, jeg vil gerne have, at man havde dodge roll eller sådan noget. Okay, det fik vi ham ikke på.
Items herovre. Okay. Okay. Det er intens det her. Og han gør det her. Der stod jeg der for lang tid. Kom så, Leon. You are my hero. Det er meget bedre at bruge den her til at starte med. Så lad os komme ud igen her. Nogle gange gad jeg godt, at jeg sad og spillede på PC, så jeg kunne aimle bare en my bedre. Og nu gør han det der fis igen. Det ser flot ud det her. Can we do this? Ja. Så mangler vi en. Han fortsætter. Han fortsætter. Lad mig plukke den. Okay. Godt, Leon. Godt, vi har stadig har armor. Hvad gør manden nu? Nu kommer det der fis. Okay, nu kaster han et eller andet voldsomt. Derovre har vi noget. Det er en granat, ikke? Nej, det er en splash. Og så... to styks. Lige i mausen. Han går stadig amok. Kom nu. Væk. Okay. Vent om. Nej. Shotgun. Fuld liv. Ikke dø nu. Hvor er det fesen det her? Hvor er det fesen? Lad være med at gå i panik nu. Bare skyd ham. Sådan, Jørgen. Kom nu. Han er ikke død. Der er et eller andet galt. Han er ikke død. Vi skal lige have ammo. Det der er ved det. Jeg tror der enten så er han død nu, eller så kommer der en cutscene med hende der damen, hans kæreste, hans kone, et eller andet. Der kommer til at ske noget. Okay. Lad os komme væk fra ham her. Er der ammo herover? I do not like this. Okay, lad os komme op. Jeg tror, vi har det hele. Den her. Okay. Jesus. That looks bad. It feels worse. Believe me. Talk about what you said. How much I believe. Just tell me you'll destroy that G-sample. No, it's evidence. It's going to the FBI.
trust that bitch. What's that supposed to mean? She's not FBI. She's a mercenary. She's gonna sell it. G-Virus is gonna go to the highest bidder. That's bullshit. I hope you're right. But if the G-Virus gets into the wrong hands, ja. As I said. Man kan ikke helt stole på hende der. Kan vi loot et eller andet fra hende? Nej. Der er self-destruct og det hele. Og vi skal have noget mere health. Jeg ved godt, der er self-destruct. Okay. Ja, jeg er klar over det. Jeg skal lige tjekke, hvad vi har. Hvad har vi overhovedet tilbage? Jeg tror, vi har en del blue, og vi har green herbs også. Nice. Vi skal have combineret noget af det her. Jeg ved ikke, hvad vi får ud af det her, hvis vi combiner to large. Vi har ikke små. Spændende. Okay, jeg tror bare, vi er nødt til at gøre det. Jeg føler lidt, det her det er noget af det sidste. Det føles lidt sådan, gør det ikke, der, drenge og piger? Ja, det føles lidt som det sidste. Og hvad sker der, hvis vi combiner de her to? Jeg får sikkert bare en million pistolskud. Ja, det gør jeg. Det ved jeg ikke, om det var det værd. Ved du hvad? Ej, jeg kunne godt bruge nogle flere af alt det andet. Man kan slet ikke gemme her. Det tror jeg med vilje. Det tror jeg måske, det er det sidste, det her. Okay. Oha. Er det det sidste? Det er elevatoren. Okay, der er hun. Der er en eller anden sidste boss her. I was just thinking about you. That makes two of us. I was getting worried. No, we make a good team. I gotta ask you something. Way's clear. Please, tell me you got it. Oh, I got it. Han kaster den ud over garn, ikke? Let me verify the G-sample. We get the hell out of here. Before we do that, I ran into Annette. She claims you're not FBI. Oh, Leon. Why couldn't they just hand over the sample? As I realized, as much as I wanted to trust you, I didn't. I really hoped it wouldn't end up like this. So that's all this was. I was just some pawn to you. Look, I'm just doing my job. And I'm doing mine, so drop that damn gun. I'm taking you in. Hand over the sample, Leon. I don't want to hurt you. Come on, Leon. And you shoot me. But I don't think you can. Oh, nej. And it's gone. No one gets that sample now. Okay. Hold on. I think I get Forget it. Shut up, I've got you. It's not worth it. Don't do this. Take care of yourself, Leon. No!
Whoa. Okay. Den her scene er sådan lidt ødelagt af, at man har spillet Resident Evil 4. Åh, vi skal væk. Vi skal ud herfra. Okay, alt er reloadet. Okay, det her det er det sidste. Vi spiller til, vi har gennemført det her nu. Han er rimelig smadret. Hvad er det her? Hvad er det her? Hvordan ser kortet ud? Okay, det er vi skal. Okay. Nej. Jeg hader tid. Tidspres er ikke godt. Ikke i et survival horror spil. Jeg føler ham der, den maskede fyr kommer tilbage. Altså. Jeg caller den nu. Fordi han var i det der lab, vi var i før jo. Hvorfor er det ikke? Vi har så mange pistolskud. De må næsten give os lidt før. Nej, hvad? Until detonation. Who's that? Det er Claire, er det ikke det? Claire! Leon? You're down here too! Yeah, but the whole place is coming down. Listen to me. You need to get out. Fast. Yeah. There's a way out. We can make it. Where are you now? Claire, are you still there? Leon? Hey, Leon, you're breaking up. Forget about me. Just get out of here. Damn it. Okay. Okay. Så skal vi redde hende også, tror jeg. En combat knife til. Okay, hvis vi har plads, så tager vi den. Okay, den er vej. Der er et safe der. What? Nå, okay. Jeg troede, det var Dawn and Over. Vi tager den lige på en ny safe her. Ja. Jeg tror, det betyder, at vi tager alt med, vi kan bruge. Det er, vi har alt med, vi kan bruge. Okay, har det. Okay, fuld fart på. Jeg føler lidt, at der kommer 1000 zombier eller sådan noget. Aha. Her der skal vi ned lige ud op til højre. Ja. Okay. Okay. Hvilken vej er den rigtige her? Det er den vej. Okay. Jeg tror, vi bruger det der i tilfælde af, at vi finder noget liv på vejen. Okay, det her det er sådan en eller anden blinkede her. Hvad skal vi her? Det bliver lige noget kortkiggeri. Dokt. Vi skal mere eller mindre lige ud, eller hvad? Ja. Det har jeg også lyst til at sige. Hvad var det? Okay, rundt om her. Yes, den her vej, okay. Ej, hvor nøjeren han også er der. Når du har samlet rest op. Nej. Okay, det bliver noget tryk noget på kortet her, fordi jeg skal kunne se, hvad for en vej jeg skal. Hvad så? Hvad nu? Hvad så? Hvad nu? Okay, han ender med at brænde op, eller hvad? What? Er han færdig? Nej, han er ikke. Han er ikke færdig. Gotta keep going. Yep, kom så. Kom så, fyr.
Okay. This way, this way, this way. Okay. Endnu sådan en. What? Ja, okay, det er en fuld liv. Det er en fuld liv, det er en fuld liv. Combine. Join plug. En nest. Okay, den skal vi have med. På en eller anden måde. Okay. Ej. Hvor er det irriterende, jeg ikke har så meget tid. Jeg tror, jeg bliver nødt til at gøre det her. Jeg ved ikke, om vi stadig skal bruge den. Men jeg føler lidt, jeg bliver nødt til at tage den med. I know. Aner ikke, hvad det er. Vi tager den med. Vi skal nok bruge den. Et eller andet, en nest. Ah, det er den her. Okay. Okay. Jeg er syg, hvis det er Claire eller sådan noget, der er lagt, når man spiller hende igennem hendes. Okay. Hvad sker der nu? Okay, der er fyren. Nej! Jeg tror det sidste bosskamp så. Okay. Nå, hvad skal vi så gøre mod ham her? Okay. Det var ikke i orden. Rammer den? Det rammer ikke. Har han noget på ryggen, eller hvad? Hvor meget skade har vi taget? Okay, vi er caution. Okay, så er vi jo rød. Så er det den her. Er det den der? Det er den der, er det ikke det? Okay, vi skal skyde ham i ryg-ting. Tror jeg. Okay, nu kan vi ikke bevæge os herover, eller hvad? Er det ikke det, vi skal? Kom så, Leon, op igen. Er det det? Gør vi det rigtigt? Kom nu, Jørgen. We can do this. Nej. Jeg ved ikke, om det er rigtigt, det her. Det kan også være, at vi skulle skyde på hans grimme arm. Okay, hvad sker der nu? Hvad er det? Ja tak. Okay, har vi plads til den? Det er Ada! Måske skulle jeg lige have... Du nok... dodget det her slag, vi får i hovedet nu. Måske skulle jeg ramme. Wow. Holy smokes. Ja tak. Så kan du lære det. Din psykopat. Han er sikkert stadig i live. Der er en lift derovre. Skal vi gemme dem her?
Okay. Så langt, så godt. Nu skal vi ikke dø til en eller anden grim, random zombie lige her. Det vil jeg simpelthen ikke være med til. Hvorfor kører der et tog? Har jeg gennemført det, eller hvad? Wow. Det er eddermame intens, det her. Hvad så, Leon? Er vi færdige? Smider han det væk? Can't believe I actually miss her. Jeg tror, vi klarede det, drenge og piger. Leon? Hey. We made it. Just like I said we would. Hey, så hvis man klarer det med hende, så møder man ingen anden tøs. Drenge og piger. Det holdt hårdt. Jeg var sådan lidt i tvivl om, jeg ville klare det. Ej, det var nice. Wow. Hardcore spil. Altså, den næstsidste boss var sværere end ham der. Man havde tid nok. Det var faktisk slet ikke så slemt. Ej, hvor godt. Jeg lige havde den der granat til at kaste i hovedet på de der abekatter. Jeg tror dog, jeg kunne have brugt det der rocket launcher skud. Wow. Jeg gad godt at have været gået tilbage til det der startområde og have fundet den der sidste nøgle. Det havde været ret fedt. Lige at finde ud af, hvad der var inde i det der hjertedør der. Men det her, det var nice. Huh. Jeg er virkelig glad for, at jeg gennemførte det. Jeg har gennemført Resident Evil 4. Ja, 2 nu. 4 og 5 og næsten 7. Jeg skal virkelig have taget mig sammen til at gennemføre 7'eren. Altså sådan virkelig, jeg tror jeg er tæt på, jeg tror jeg mangler at spille 20 minutter eller sådan noget. Det er sådan ret gøjlet. Jeg håber I synes det var fedt at se med. Jeg skal lige finde ud af om jeg gennemfører som Claire. Men det kommer ind på hvor populær serien er og sådan noget. Men det var nice at spille som Leon. Han er lige siden 4'eren. Altså 4'eren fik jeg dengang, det er det første Resident Evil spil. Det fik jeg i 2003 eller 4, da det udkom. Jeg var sådan virkelig hyped. Men jeg var hyped forsigtigt, for jeg var sådan lidt tvivl om jeg turde gennemføre det. Men det turde jeg heldigvis. Og siden da har jeg altid glædet mig sindssygt meget til, at der kom et nyt Resident Evil spil. Men samtidig har jeg også været sådan lidt bange for at spille dem, fordi de er lidt småuhyggelige og sådan noget. Eller ikke småuhyggelige, altså jeg fik rigtig mange chokes i den her let's play. Men det var så jeg gennemførte det dengang, og jeg synes, det er et af de bedste spil, jeg nogensinde har spillet, 4'eren. Altså det er sådan lidt cheesy i dag, det her spil er også lidt cheesy, men faktisk lidt mindre. Men det er super godt. Og så har jeg startet på 6'eren, som jeg vist også sagde på et tidspunkt. Men jeg synes ikke, det er så godt at være spillet indtil videre. Der synes jeg, det er lidt stenet. Man spiller vist som tre forskellige figurer i det spil. Og har bare ikke fået gennemført det endnu. Jeg kom lige i tanke om, jeg havde noget cola hernede. Der skal lidt cola til nogle gange. Ja, og så har jeg spillet... den her gang har jeg spillet på... Xbox One X, fordi jeg havde vist læst, grafikken var lidt bedre, og så er der ret mange muligheder faktisk for at indstille det, hvilket jeg er ret imponeret over på en konsol. Jeg tror også, det er sådan på PlayStation, men jeg kunne slå sådan noget, hvor hurtigt jeg skulle bevæge mig, jeg kunne slå sådan noget filmgryn af, hvilket jeg slog af. Filmgryn ser faktisk rigtig fedt ud. Men det er ikke så godt at optage til YouTube med filmgryn på, fordi det er virkelig teknisk, men det gør billedet mere sådan avanceret og mere sådan busy. Altså der sker mange ting, og det gør faktisk, at det er sværere at komprimere, og YouTube har det med at smadre sådan nogle videoer, når de bliver lagt op. Det er derfor, at eksempel er, hvis det regner meget i et spil, prøv at lægge mærke til det, hvis der er nogen, der streamer det, og det regner, så falder billedet bare fra hinanden. Det går fuldstændig i stykker. Så jeg slog det af,
Så det var jeg virkelig glad for, at jeg kunne. Og så gjorde jeg sådan, at jeg havde et bredere synsvinkel, så at man kunne slå til. Tjekke lige options, før jeg startede. Så det gjorde jeg. Og det gjorde bare oplevelsen sådan lidt federe, synes jeg. Og så... Jeg gad godt at vide, hvordan andre har gennemført det her spil. Nu skal jeg tror, jeg skal se nogle speedruns, tror jeg faktisk, af det her. For jeg forestiller mig, at man faktisk skal gennemføre det her spil rigtig hurtigt. Og det siger jeg, fordi hvis man kan alle løsningerne til alle gåderne, så er det jo bare sådan løb frem og tilbage. For eksempel hele det der sted med politistationen. Det er jo ikke et særligt stort område, så jeg tror, man kan nok skynde sig ret hæftigt. Og der er sikkert sådan forskellige veje, og folk har sikkert lavet alt muligt. Det tror jeg, jeg vil se. Speedruns er mega grineren. Okay, der er også nogle gode, lange tekster. Jeg tror, vi ser dem alle sammen, fordi jeg kunne forestille mig, at der måske var en eller anden form for sådan en ekstra afslutning eller et eller andet. Og ja, normalt så kan jeg faktisk ikke lide at sidde med sådan nogle kæmpe ørebøffer. Mest fordi jeg faktisk synes, at det ser sådan... Jeg ved ikke hvorfor, men mit ansigt ser bare aldrig godt ud med store ørebøffer. Så jeg plejer at sidde med de her små nogle. Det er simpelthen derfor, jeg gør det. Men fordi det her spil især, det er lavet med de der binaural sounds. I skal prøve at søge på det. Det er ret vildt. Det er, hvor man prøver sådan at lave et 3D-billede rundt om dine ører, når man har høretelefoner på. Og det er også derfor, de anbefaler, at man spiller det med et surround sound hørebøffer. Fordi så føles det virkelig som, der er nogen bagved der nogle gange. Jeg håber lidt, at når jeg nu sidder og klipper det her, at jeg sådan kan se på lydsporet, hvor det er, jeg panikker. Det tror jeg, jeg kan nemlig. Så det håber jeg. Det kunne være super grineren, hvis det er tilfældet. Så vil jeg se, hvis jeg kan finde dem, og hvis jeg gider at sådan klippe sammen, hvor jeg får choks, fordi jeg har faktisk stadig Resident Evil 7, hvor jeg har klippet en masse af mine choks sammen af mig og Dennis. Det kunne være, at man skulle klippe det sammen til et eller andet sindssygt. Men jeg lover, jeg skal være med at love noget, jeg ikke kan holde. Det kan være, at jeg gør det. Det kunne være super grineren, hvis jeg får tid til det. Men ja, jeg optog det i 4K. Jeg ved ikke engang helt, om Xbox One X kører det i native 4K. 4K 30 fps. Jeg kunne have sat det til Full HD med 60 fps. Men jeg ved ikke, hvad det er med mig med sådan en tredjepersons skydespil. Der behøver jeg normalt ikke at spille dem i 60 fps. Der vil jeg faktisk næsten hellere have, at det ser højere kvalitetsagtigt ud. Jeg ved ikke, om det giver mening. Det synes jeg er fedt. Og jeg optager på et... Der er mange, der spørger, hvordan jeg optager. Optager på et ret fedt 4K optager kort, som giver den gas. Så det er et Evermedia kort. Så det købte investeret i for noget tid siden. Og så optager jeg med mit kamera deroppe, det der kigger på mig. Rører jeg ind i en Razer Ripsaw, som er et andet optager kort. Og så optager jeg direkte ind i OBS. Så det er en ret avanceret måde at gøre det på. Men det virker, så skal jeg ikke skal jeg ikke synkronisere billeder og lyd og sådan noget bagefter. Så det sparer mig en lille smule tid i klipningen, at jeg sidder og ser direkte på spillet og sidder og klipper det sådan lidt live. Så skal jeg ikke bruge lige så meget tid bagefter. Jeg skal stadig bruge ret meget tid på det, men spare lidt. Så der Capcom. Ja, perfekt. Nu har jeg snakket under alle creditsene. Det er lækkert. Jeg snakker bare løs her. Så Capcom. Okay. Det er vist noget med... 54 saves. Rank B. Det kunne faktisk have været værre. Jeg gennemførte det på 7 timer. Okay. 7 timer. 54 saves. Savesen er nok det, der er skyld i det største. Jeg savede meget tit. Meget, meget tit. Jeg tror, at hvis man gennemfører det med Claire, så får man den bedste slutning. Så får man sådan en ekstra slutning. Nu ser vi lige, hvad der står herinde i menuen. Fik new second run has been unlocked. Yes. Ja, okay, den kan ikke sende noget som helst. Så nu kan jeg, så hvis jeg vil, kan jeg gennemføre det med Claire. Og jeg kan se resultater, og jeg kan lave et new game run. Der er... jeg har lukket op for nogle kostymer. Så kan man sætte alternative outfits på. Ej, hvor grineren. Det tror jeg kun, jeg vil gøre, hvis jeg gennemførte det. Der er også nogle... det er de ting, han er på. Så det gælder faktisk som et outfit. Ej, hvor fedt. Og fordi jeg ikke har noget med Claire, så kan jeg ikke se hendes. Det er altså nice nok.
Ja, I må skrive, hvis I virkelig synes, at jeg skal spille igennem som Claire også. Vi har jo teknisk set ikke fået hele historien. Men jeg vil sige tusind tak, fordi jeg har set med det her. Det var, wow, og det blinkede lidt. Det her var Resident Evil 2. Den er ret fed, den her. Som altid må I gerne efter et like og abonnere på kanalen, hvis I ikke er medlem af Bjørnebanden. Og så siger jeg tak, fordi I så med. Ses i næste serie. Hej hej alle sammen. Husk lige like, alt det der. Hej hej, og tryk på mit ansigt for at abonnere. Hej.